En dansk fregat med færøske fjelle i baggrunden er et symbolsk billede på fremtiden i Arktis. Mindre is, mere trafik og større bevågenhed stiller også krav til forsvaret, der med Arktisk Kommando håndhæver suveræniteten i kongeriget og hjælper Grønland og Færøerne med blandt andet redning til søs og fiskeriinspektion. Vi skal patruljere, vi skal lave suverænitetshævdelse, vi skal lave billedopbygning for at finde ud af, hvad der foregår både på under overfladen og i luften. Og så skal vi hjælpe med at assistere de skibe, der sejler i området op. Den 13. juni ankom Peter Vilmos til et solbeskinnet Færøerne og gik straks til opgaven. Det færøske inspektionsskib Brimil bad om hjælp, hvorefter Vilmos prægede sine røgdykkere og brandmandskab til gummibåden. Fregattens første øvelse i Arktis kaldes assistance til andet skib. Det har altid været en del af vores opgaveløsning at kunne assistere andre skibe, hvis de er i nød. Men det er et nyt miljø, vi opererer i, og derfor skal vi også træne og operere i det miljø. Når vi laver assistance til andet skib, har alle folk en bestemt rolle. Der er tit nogen, der er i nød, og jo hurtigere vi kan yde assistancen, jo bedre er det. Så for at kunne yde den hurtigst mulige assistance, så træner vi det, så alle de er tip-top på, hvad der skal foregå. Efter veloverstået øvelse med Brimil i flot vejr på fregattens første dag på mission i Arktis, fik de 120 besætningsmedlemmer lov at smage det hurtigt skiftende vejr. Turen ind til hovedstaden, Thorshavn, foregik i regn og blæst. Vel ankommet til kaj var det næste døgn sat af til at vise skibet frem for færøske samarbejdspartnere, redningsmyndighederne, politi og politikere. Inspektionsfartøjet Ejner Mikkelsen er denne sommer fast udstationeret ved Færøerne og vant til at sejle gummibåd i det omskiftelige færøske vejr. De to danske skibe benyttede mødet i Nordatlanten til at træne en anden form for assistance til andet skib. For Ejner Mikkelsen var det usædvanligt at tage imod en sikkerhedsstyrke fra fregatten, og soldaterne skulle holde tungen lige i munden op af låslejderen for at kunne komme ombord. Vilmos er udstationeret i Arktis i to perioder af en måned i år. Og når fregatten er i Arktis, er så skibet underlagt Arktisk Kommando, kaldet ACO. ACO kan dirigere fregatten derhen, hvor der er brug for den. Primær forskel, det er jo i virkeligheden, hvad skal man sige, farvandene. Altså det med at sejle op omkring Grønland, hvor der er is, det er jo ikke noget, vi er vant til, og det er heller ikke noget, skibet er bygget til. Så derfor skal vi være særlig opmærksomme på isen, når vi passerer rundt om sydspidsen af Grønland og videre om mod, hvad hedder det, vestkysten af Grønland. Det er den primære forskel. Så er der også det her med, at vi er relativt alene. Der er langt til de fleste andre samarbejdspartnere, som vi er vant til, når vi sejler øvelse. Turen over Danmarksstrædet rundt om Grønlands sydspids Kap Farvel og op langs vestkysten til Nuuk skulle klares på 4 dage, så fregatten kunne deltage i fejringen af 10-årsdagen for Grønlands selvstyre. På Vestgrønlands kyst lød vejrmenuen på regn, tåge og blæst, suppleret med havis og isfjelde. Der var isforekomster samtidig, som det også var tåget. Og det betyder faktisk, at det kan være svært at forholde sig til det, fordi at når der er to ting hvad skal man sige, i spil på en gang, nemlig både tåge og is, så er vi udfordret på grund af den fare, som isen udgør for os. Vi er nødt til at sejle lidt mere forsigtigt. Uanset opgaver og geografi, så er en fregat et krigsskib og bevæbnet, hvilket selvstyreformand Kim Kielsen bemærkede i spidsen for den delegation, der på nationaldagen fik en sejltur med Vilmos i Godthåbsfjorden. Vilmos sluttede sin første periode i Arktis med at sejle til Nord-Norge for at deltage i en NATO-øvelse. Fregatten afløses af det fleksible støtteskib Absalon, der ankommer til Grønland midt i juli. Sådan der, ikke også, Alex? Glem det.